Forret. Start med at lune fiskesuppen i en gryde og lun torsken 5-8 minutter i ovnen ved 180 grader. Anret fisken i en dyb tallerken og herefter skummes suppen af i en gryde og hældes ned til fisken. Anret crudité af grønt og placer den oven på fisken. Mellemret. Den braserede svinekæbe lunes i sin egen sovs i ovnen sammen med de bagte selleri i ca. 10 minutter ved 180 grader. Kæben tages op af sovsen, og de puffede ris drysses ud over kæberne. Derefter anrettes med spinatpuré. Læg kæben i tallerkenen og placer de bagte selleri lidt tilfældigt og pynt af med spinatblade og ærtespirer. Hovedret. Oksemørbrad på ristet majs og svampe steges færdig i ovnen. Kartoffelpyréen og den brunede smør med soja lunes op. Herefter anretter vi kartoffelpyréen på en tallerken, hvorpå vi lægger majs og svampe. Oksemørbraden portioneres og lægges på majs og svampene. Drys syltede æbler hen over retten og pynt af med timmerhjern. Slut af med at komme den brunede smør og soja på tallerkenen. Osten. Osten serveres i en sort bakke med låg. Her skal låget blot tages af, og osten er klar til servering. Ost nummer 1 består af en brie med oliventapenade og sprøde rugefrøer. Ost nummer 2 består af mordbrie med æblekontrø og knækbrød. Desserten kommes i kuplen, hvor der anrettes med hvid chokoladecreme med knas, nødder, rå syltede blommer, mynte og rød syren. Sæt blot kuplen på bordet, så dine gæster selv kan aftage låget. Hele festligheden sluttes af med kransekage, der kan nydes til champagne ved midnatstid. Kokkekompagniet ønsker dig, din familie og venner et rigtig godt nytår.